Velkommen til videobogen Gør trailerlæsning til en leg. Det er så begrænsende, når en hest først har fået et negativt forhold til traileren. Det kan have store konsekvenser for din hest, hvis det bliver nødvendigt at tvinge den ind i traileren, fordi I skal til dyrlægen eller I skal flytte til et nyt sted. Så kom i gang med at lege med traileren, så traileren bliver en naturlig ting for jer. Ligesom det er naturligt at putte sadel på, seletøj på, gå tur. Lige så naturligt skal trailerlæsning være for jer. Jeg har ikke svaret på, hvordan alle heste skal læses. Men jeg har gjort mig nogle erfaringer med mine egne, som også har haft betænkeligheder med den her trailer, og med andre ryttere og heste. For nogen ligger problematikken hos hesten, for nogen ligger problematikken hos dem selv. Jeg vil anbefale, at du ser hele videoen, så du får et større billede af, hvad er det egentlig, der er jeres problematik. Jeg har gjort mig rigtig umage med at komme hele vejen rundt. Jeg har kigget på hestens fysik, hestens mindset. Hvad skal du gøre med din krop? Dit mindset. Videoen tager cirka 1 time og 20 minutter, men den er delt op i kapitler, så du altid kan vende tilbage og tage et kapitel igen. For det er jo sådan, at vi hele tiden erfarer nye ting. Ligesom når vi læser en bog en gang mere, så ser vi den med nye øjne. Så tænd for din nysgerrighed. Tænd for din åbenhed. Du skal turde lave nogle fejl, for det skal ikke være det, der forhindrer jer i at komme ud i verden. Det er helt okay at fejle. Jeg laver også fejl. Når jeg laver fejl, så ved jeg også, hvordan jeg skal rette op på dem igen. Hvis jeg er forkert i min timing, hvis jeg læser min hest forkert. Alle, der laver fejl, erfarer noget nyt. Det er pinligt. Det er irriterende at komme til at fejle, men så længe du tager vare på din sikkerhed og hestens sikkerhed, så er det faktisk helt okay at fejle. Det er meget naturligt. Jeg ønsker dig og din hest, at I får det rigtig godt med jeres trailer, så I kan gå ind i traileren, køre ud i naturen, eller køre ud og møde andre heste og ryttere, og have nogle fornøjelige ture, du kan mærke, giver dig energi helt ind i hjertet og helt ned i maven. God fornøjelse med filmen. Jeg ville ønske, jeg vidste det jeg ved nu. Jeg ville ønske, jeg turde det jeg tør nu. Men hvor var jeg, hvor ville jeg hen? Hvad skulle jeg sige til dem? Men intet kan ændres nu. Jeg ville, hvis nu jeg kunne. Intet kan ændres, som allerede er fortalt. Jeg ville ønske. At læse en hest, det er et stort problem for rigtig mange. Og jeg vil bestemt ikke sige, at jeg er ekspert på det område. Men jeg har nogle forestillinger og nogle værdier i forhold til hestelæsning, som stemmer meget overens med det, jeg også tænker omkring hestetræning. Hvis du ved, at du skal et eller andet sted hen med din hest, og det er længe siden, jeg har kørt i trailer, så er det altid en god idé et par dage før at lege lidt med det. Ligesom når du leger op på banen og sådan noget. Og når du skal læse en hest, så bliver du
stærkere til at læse den, jo mere jordarbejde du har lavet med den, hvor I har et fremsignal, I har et tilbagesignal, hvor I har en god forbindelse, der er blid, og din hest den stoler på dig, og ikke mindst, at du stoler på dig selv. Så når jeg skal læse en hest, så sørger jeg altid for at grounde mig selv, være i ro. Jeg skal absolut ikke være tidspresset. Og på selve dagen, hvor man skal nå noget, en færge, et stævne, en dyrlæge, så kan den her øvelse være utrolig svær. Så derfor er det jo rigtig vigtigt, at vi laver det på andre tidspunkter, hvor vi mærker, hvordan det føles i vores krop at læse på en grounded måde. Så let som Golden er at læse, går det ikke altid. Golden har haft mange udfordringer, men læsning har været et sted, som vi har holdt fri for stress, og det har holdt ved. Men det er virkelig dejligt at kunne stole på, at vi begge ved, at trailerkørsel og læsning kan gøres på den helt simple og rolige måde. Selvom Golden er nem, laver jeg stadig trailertræning med ham en gang imellem, både for min egen skyld og for hans, så traileren ikke kun er i forbindelse med dyrlægebesøg, et krævende show eller stævne. Traileren skal for mig og mine heste være just a walk in the park. Jeg synes, det engelske udtryk afspejler det, jeg tænker om trailer og hestetræning bedst. Det er noget, der er dejligt, og noget, der er nemt for os at være i. Kapitel 1. Den første opgave, du skal igennem, handler om at se, om din hest er klar til næste skridt.